Vi har om iltsvind i Limfjorden, og det er Nanna, Camilla og jeg. Vores indledning er, at vi gerne vil starte med at fortælle om nitratindholdet i Limfjorden. Så vil vi fortælle om klimaforhold, iltsvind, rensningsanlæg, kunstgødning, svin i Danmark, og til sidst vil vi fortælle vores konklusion. Vi har lavet et forsøg, der handler om nitratindholdet i Limfjorden, hvor vi har puttet noget nitrat ned i noget vand, og for at finde ud af, hvilken el der er renest. Og vi har fundet ud af, at det er vandet i Limfjorden, som har mindst nitrat ud fra vores forsøg. Og det går vi ud fra kan være en af grundene, fordi at der er planter i Limfjorden, som kan være med til at optage det nitrat, der er i vandet. Klimaforhold. Her har vi et billede af areal, hvor Limfjorden får vandet fra. De blå streger, som I kan se, er vandløb, der fører ud mod Limfjorden. Der har meget med det er selvfølgelig meget med landskabets hældning at gøre, hvor nedbøren ender, fordi det ligesom føres med vandløbene i Limfjorden. Dette billede herover viser, hvor meget kvælstof der er omkring Limfjorden. Der hvor landmændene selvfølgelig har deres marker og gøder. Vi kan se, at der bliver udskilt meget kvælstof, hvor der også er smeltevandssand og grus. Og det vil så sige, at kvælstoffet har nemmere ved at trænge igennem jorden. Nedbøren i Danmark er også steget rigtig meget gennem årene, og det er så med til at gøre, at kvælstoffene på markerne hurtigere bliver skyllet ud i Limfjorden, og det påvirker rigtig meget. Iltsvind dannes, når der ikke er mere ilt i vand, i det her tilfælde, så Limfjorden. Men det sker, at der kommer for mange næringssalte ud i Limfjorden, og så er der mikroalger, og de mikroalger, de kan rigtig godt lide det her næringssalte. Så når der kommer meget næringssalte, så kommer der mange mikroalger, og jo flere mikroalger der er, jo mere uklart bliver vandet, og så kan der ikke rigtig komme lys ned til, algerne nede på bunden. Og det gør også sådan, at mikroalgerne, de bruger meget ilt, bare for at være der, altså for at vokse. Men når så de dør, så falder de langsomt naturligt ned til bunden, og der kommer nogle nedbryder, som nedbryder dem. Og det tager også rigtig meget ilt. Og så hvis der er mange mikroalger, som nedbryder, så bruger det jo rigtig meget ilt. Det gør så sådan, at der kommer mindre ilt i vandet, eller det forsvinder, kan man sige, det bliver fjernet. Og det gør så, at fisken de f.eks. svømmer væk. Og så til sidst kan man så være så uheldig, at der slet ikke er noget ilt tilbage. Og det kan så danne giftige gasser som små brinte, som vi også kan se her, som ligger hernede i jorden. Og så når der overhovedet ingen ilt tilbage i vandet er, så vil de der små brinte komme op og dræbe alle de sidste levende organismer i vandet. Der er også det, at i Limfjorden er det ofte om sommeren, der er iltsvind, men det er fordi, at alle kemiske reaktioner, de foregår hurtigere, når der er varmere, så det er derfor, at det tit er om sommeren, der er iltsvind. Rensningsanlæg. Man har lavet rensningsanlæg for at få renere vand og for at beskytte næringssaltene ud. Det fungerer sådan, at spildvand det bliver renset kemisk ved, at der bliver fjernet fosfaten, og man så tilføjer noget jernfluorid. Og det er så med til, at der bliver dannet et bundfald. Efter den kemiske sker der selvfølgelig en biologisk rensning, og det er med til, at bakterierne kan fjerne de organiske stoffer og kvælstofforbindelser fra spildevandet. Polysaccharider nedbrydes til monosaccharider, som igennem respiration bliver nedbrudt til carbondioxid, vand og energi. Det her rensningsanlæg fanger faktisk helt op til 80% af nitraterne. Ved siden af har vi et billede af en våd eng, som også kan kaldes naturlig rensning. Det fungerer sådan, at landmændene ikke skal dyrke deres marker helt ned til vandløbet. Det er områder, hvor landmændene ikke gøder markerne, hvilket der så vil komme et tomt stykke jord, hvor bakterier og rødder på planterne de kan rense vandet, inden det løber ned i vandløbene. På den måde kan man mindske tilførelsen af kvælstoffer til Limfjorden, faktisk helt op til 400 tons årligt.
selvfølgelig også en ulempe ved de våde enge, og det er, at landmændene de mister rigtig meget jord, og selvfølgelig også noget af deres indkomst. Her har vi en kunstgødningsmodel, hvor vi kan se, at de blå punkter heroppe er kvælstof, som falder rigtig meget. Og her i midten har vi calcium, som ligger sådan meget stabilt. Og vi har beregnet ud fra den her model, at i 2040 vil der ikke rigtig være så meget kunstgødning tilfælde. På svin i Danmark. Her på grafen kan man se, stigning, at svin i Danmark er steget. Og det er det så fordi, at vi i dag spiser mere og mere kød i Danmark. Så vi skal bruge flere svin til at spise. Men de er rigtig dårlige for miljøet, fordi både de udleder CO2, og det er ikke ret godt for vores atmosfære, men også deres afføring bliver brugt som gylde på markerne. Og i gylde er der kvælstof, og hvis det ender ud i fjorden, er det jo der, vi kan få iltsvind. Og det samme gælder faktisk også for køer. Til vores konklusion har vi fundet nogle løsninger på det her problem med gylden. Der er blandt andet tale om gyldeseparation, hvor man fjerner fosfor, calcium og kvælstof i gylden. Og det foregår på et højteknologisk anlæg, hvor man så vil prøve at udskille det her fra det. En anden metode, det kan være, at man omsætter gylden til energi, altså biogas, og så får det, væk på den måde. Og den sidste konklusion, vi kom med, er, at der er forsurning. Og det er, hvor man tilsætter svovlsyre i den her gylde for at nedsætte pH-værdien